Dag, dag og rigtig hjertelig velkommen til alle jer kære fantastiske seere ude foran skærmen. Jeg er simpelthen bare naturligvis rigtig stolt over, at I vil bruge jeres tid på lige at kigge med her i dag. For det her, det er jo Studie Hotline. Mit navn er jo Jørgen Bertelsen, som I nok ved. Og ja, jeg har jo selvfølgelig altid interessante personer med i studiet. Og det har jeg også i dag, og det er faktisk en person, I har set før, hvis I altså har set udsendelsen her fra Studie Hotline. Så, men for ligesom at præsentere ham lidt og sådan ligesom fortælle, hvad er det, manden her han står for, ja, så skal vi lige se et klip her, og den kommer her. Som I nok kan se, så er det jo virkelig en mand, som kan utrolig mange ting på en cykel, og man står jo bare der og tænker, her, hvis det var mig, så, ja, så ville det i hvert fald gå galt. Ikke? Men derfor er det mig en stor, stor ære at skulle præsentere alle jer kære seere derude for Lars Frederiksen. Velkommen til her i studiet, Lars. Tak for det. Hvordan fik du egentlig den interesse for cykling? Jamen altså, til at starte på, så var det jo for at komme i god form, jo. Ja, så jeg startede jo på landevejscykling, og så senere hen, så var det faktisk tv, der inspirerede mig til at komme i gang med trial. Jeg så en anden kører på fjernsyn, og så har jeg så set lige så stille startet op. Ja, okay. Jamen altså, det var simpelthen tv'et. Altså, der tænkte du bare, da du så det i fjernsyn, holdt op. Det der, det må jeg bare lære. Ja. Altså, det var sådan et cykelbud, der viste, at når han var rundt på hans ruter, der, så kunne han lige hoppe op ad trapperne i stedet, for det var hurtigere end at trække op. Så tænkte jeg, det var da fantastisk, det der. Så hævde jeg jo min mountainbike ud af skuret der, og så fandt et sæt trapper der. Og 14 dage efter, så kunne jeg da komme op på et trin. Jo, så. Okay, ja, men altså, det var jo en start, ikke? Jo. Men nu er du jo så blevet efterhånden meget professionel, kan man sige, fordi det vi kan se, du kan, det er jo virkelig, virkelig, virkelig fascinerende, ikke også? Jo, men det vil altså sige, at der var så andre i Viborg, hvor jeg boede på daværende tidspunkt, der begyndte at få øjne op på, at der var en eller anden tosse, der hoppede rundt på trapperne der. Så jeg tror, det var på en træningstur, så var der en derovre og skubbede til mig der, at han havde jo faktisk nogle videoklip med sådan en rigtig professionel trialkører der, hvis det var noget, jeg ville se sådan for inspiration der. Ja. Så fik jeg jo så øje for, at det ikke kun var trapperne, man kunne hoppe op af. Og så var det ligesom startskuddet for det helt store. Ja, og så,
har du så selv opfundet nogle ting, kan man nærmest sige, som de andre ikke gør, som du lige har gjort? Nej, det synes jeg ikke rigtigt. Altså, man kan sige, at i Viborg og omegn, der var jeg ligesom den første, der startede. Altså, jeg havde jo ligesom ikke rigtig nogen sådan, jeg kunne... Der var ikke lige sådan en ligesom fodboldklub, man kunne melde sig ind i der for at høre. Ikke? Så det gik simpelthen meget ud på at sidde og studere videofilm, og så se, hvordan gør de, og så ud og prøve. Så efter noget tid, ikke, også der, så begyndte det jo så at sidde i skabet der, så... Altså, jeg tænker jo bare på, når man skal lære sådan et nyt trick, jo. Altså, det må jo bare tage oceaner af tid. Gør det ikke det? For du siger til dig selv, nu skal jeg prøve at lære det der. Hvor lang tid går det så, fra du starter, til du faktisk kan det? Jamen, altså, det er lidt... Det er næsten umuligt at svare på det der. Ja, det synes jeg, fordi at det kommer sådan lidt an på... Hvis man nu lige ser en eller anden, der laver sådan en lille twist eller drej eller sådan noget, så nogle gange, ikke, så kan jeg bare være på tredje forsøg, ikke også? Der, mange gange, så er det bare, at man lige skal have idéerne, ikke også jo? Ja. Så man kan sige, nu er det jo... Det er jo været en 12-13 år, jeg har dyrket sport nu, så jeg er ligesom ved at kende cyklen, ikke også? Når jeg hopper rundt på den, ikke? Det er jo ligesom, hvis du hopper rundt på fødderne, ikke også jo? Og det er jo heller ikke, hvis jeg siger, at du skal lige hoppe frem og så lige dreje 180 grader rundt, ikke? Du skal jo ikke have mange forsøg for at kunne gøre det på benene, og det er jo lidt det samme med cykling, ikke også? Ja. Men i starten, ikke også, hvor det hele lever nyt, ikke også, der var nogle ting, der, ikke også, det var måneder. Altså om at lære, ikke også, hvor man bare skulle blive ved. Og det kræver vel også en utrolig høj fysik. Altså, man må jo blive rigtig forpustet af det og sådan nogle ting. Gør man ikke det? Jo, men det gør man da. Altså, det er jo mange muskler, der bliver spændt, ikke også. Jeg plejer at sammenligne lidt med, at når man spurter, ikke i løb, ikke også, der, at det er lidt det samme. Ja, så. Ja. Mødes du så med andre nu her, efter at du har haft gang i det i mange år, kan man sige? Er du så begyndt at mødes med andre rundt omkring, der har samme interesse som dig? Og træner lidt sammen med dem, eller hvad? Jo, altså, det gik jo faktisk ret hurtigt. Jeg tror, jeg havde cyklet omkring et års tid, eller sådan noget, ikke? Og så var der jo andre, der begyndte at fik øjnene op for det. Og jeg har så også været på Sjælland, ikke? Også der kan man sige, der var sporten var lidt større der i starten, der, så der var jeg tit over at træne med dem. Ja. Men der var der nogle af de lokale drenge, der så, når man kørte rundt i byen, og det var godt nok vildt. Det ville de gerne lære, og jeg tror da, jeg har startet med at træne de første 30 personer, men der er faktisk kun en enkelt, der sådan rigtig er hængt ved af alle dem der, fordi man kan sige, at unge mennesker i dag, ikke? Også når de får en PlayStation i hånden, ikke? Så går det 10 minutter, ikke? Så kan de, og så kører de derud af, ikke? Ja. Fordi der er der mange, jeg kan huske en speciel, ikke? Også der, jamen, nu skulle han til at lære at køre trial, ikke? Også, så var han jo med, og jeg viste ham masse, altså balancen, det er jo grunden. Man skal jo kan lære, hvis man ikke kan stå stille på cyklen, ikke, også, så er det jo mod, at man kan hoppe op på to paller, for eksempel, hvis man bare vælter ned, når man er. Så jeg brugte sådan lidt tid på sådan, nu skulle han lære det, og han var meget utålmodig, sådan, det kunne ikke passe, og så stod han lidt der, sådan, nu skal vi også til at videre, siger han så. Den der bil, der du hopper op på lige for lidt siden, hvordan gør jeg det? Vis mig lige det. Så siger jeg, jeg tror sådan lige efter en halv times træning her, ikke, og så begynder vi ikke at hoppe op på biler. Nå, hvornår gør vi så det? Er det i morgen? Så siger jeg, men jeg tror nok, du skal regne med måske om et år, hvis du er rigtig dygtig, ellers så er nok halvanden år, inden du kan hoppe op på så et tag og så en bil. Ja. Og så gad han godt nok ikke det her. Så mistede han modet. Ja, så tog han hjem fra træning. Ja, det er nok, fordi han havde sådan en forestilling, at det kunne han hurtigt lære, ikke også? Jo. Fordi det måske, det ser jo også nemt ud, når du gør det for eksempel, ikke? Men altså, hvis vi andre skulle gøre det, så ville vi jo brække arm og ben, jo. Altså, det er i hvert fald ikke nemt. Altså, nu har jeg jo set på din Facebook, der har jo en lille video, hvor du faktisk springer op på, er det 5 paller først, tror jeg nok, og så ændrer du den til 7 paller, eller omvendt, eller 9 paller, jeg kan ikke huske. Ja, det er i hvert fald 9, rigtig, rigtig højt. Ja. Altså, det ser jo fuldstændig vildt ud. Man pokker kan man lære at springe så højt op på en cykel? Jamen altså, det ved jeg ikke, det er nogle svære spørgsmål, du stiller der. Jeg det synes jeg, hvordan man kan lære det. Altså, altså den måde, jeg begyndte jo bare med at sige, okay, så tager vi en palle, og så da jeg kom op på en, så tog jeg to, og tre, og fire, så lige så stille bygget op, ikke også? Ja. Fordi en stor del, det er jo selvfølgelig teknikken, ikke også? Og så ligesom i takt med, at man træner, ikke også, så får man større muskler og mere eksplosion på. Og, så det er jo mange ting, ikke også jo? Ja. Så altså, jeg kan ikke lige svare dig på, hvordan man lige lærer det. Så, men det kommer jo bare hen ad vejen, ikke også? Jeg synes, det ser lidt vildt ud, fordi der, hvor du springer op på superpaller, det gør du jo et ryg, så vidt jeg husker. Ja, der står jeg stille ved siden af, og så hiver den op. Men der, hvor du skal op på 9 paller, der skal du jo lige frem have nærmest kravlet op på cyklen nærmest. Altså, cyklen skal nærmest kravle op på pallerne, har jeg set. Jo. Det ser jo vildt ud. Så, jamen, det er sådan, fordi det er to forskellige måder, ikke? Hvor den ene, der står man stille, og så bare hopper direkte op på. Når det er så med tilløb på, så er der jo sådan lidt fidus med at lige ramme med forhjul og hjælpe lidt med pedalen og sådan, ikke?
ja. At man lige kan gøre det lidt nemmere, ikke også? Ja, ja, det er rigtigt. Ja. Har du faktisk nogensinde optrådt i udlandet? Andre lande end Danmark? Ja, men en enkelt gang, der har jeg været lige på den anden side af dansk-tysk grænse. Okay. Dernede, ellers har jeg ikke rigtig optrådt i udlandet. Nej, du holder til Danmark, ja. Jo, det... Ja. Det er jo ikke nemt, når man skal til at speak. Det er jo mit store problem, når vi kører til Tyskland, der, fordi at, jeg ved ikke engang, hvad jeg kan sige på tysk. Jeg tror faktisk ikke, jeg kan sige noget. Så det er jo ikke så nemt at stå der med mikrofonen nede i Tyskland. Der, så, men jeg blev så beroliget med, at de var så tæt på den danske grænse, så de snakkede dansk alle sammen. Jo, så, og det var jo så, fordi ellers så ville jeg heller ikke derned. Der. Men er reaktionen også fuldstændig ligesom i Danmark så, nu når det er så tæt på Danmark? Altså folk reagerer lige på samme måde, når du kommer og viser med shows. Jo. Det er fuldstændig samme. Ja. Ja. Det synes jeg, det er okay. Det. Hvor mange gange er det, du er ude og optræde i løbet af et år, for de folk, der ikke har set de forrige udsendelser med? Jamen så, det her de seneste år, ikke? Også der har jeg måske været afsted 5 gange. Det har sådan været lidt mere på hyggeplan, eller hvad man skal sige. Ja. Jeg tror, det var for 3 år siden, der besluttede jeg mig for, at nu skulle jeg til at drosle lidt ned, og så tænke lidt mere på familielivet. Og ja. Jeg købte mig en billigere køb, fordi så nu det var nok bedre end at tosse rundt på sådan en cykel, ikke? Også når man var blevet over 30 år, ikke? Ja. Også så regnede jeg med, at på min gamle dag, så kunne jeg slutte af med at spille billard. Jo. Ja, du er jo stadigvæk god, jo, ikke? Så det er jo men altså, problem, jo. Nej, men altså, ikke, det tager jo også nogle år for at blive god til, ja. til at spille pool, ikke? Også, ja. Det tager jo mange år. Jo. Ja. Ja, jeg er jo en uhyggelig dårlig taber, ikke også? Det har jeg faktisk hørt lidt om, at når du sætter dig for, at du vil vinde et eller andet, så skal du også helst vinde jo. Ja, det vil jeg helst, fordi du kan ikke rigtig sige, at det er også ok, at jeg blev nummer 2. Altså, det skal være nummer 1 hver gang. Jo. Altså, det er jo strenge krav at have til sig selv, må man sige, ikke? Men jeg ved jo godt, at man kan jo ikke blive nummer 1, så det er... Altså, men sådan er det jo, altså. Hvis man gør det, man kan, ikke også, så er det... Men jeg har bare sådan lidt tendens til, at det tager lidt overhånd, ikke? Også sådan, i stedet for måske at træne 1-2 timer om dagen, ikke? Også, så hvis det lige går mig på, så kan jeg godt bare en hel uge trække sig bare stå i på det samme stød, for eksempel, hvis det lige er billigere, vi snakker om, ikke? Også, fordi det skal bare... Ja. Altså, jeg er ikke tilfreds før, det sidder lige i skab, ikke? Også, jo. Nej. Altså, du er perfektionist jo, kan man jo godt sige jo. Også, jo. Altså, når det lige drejer sig om opvask og støvsugning og sådan, ikke? Der jeg mener, der kan jeg nok godt se igennem fingrene lidt. Altså, hvad mindre, hvis det er min kone, der gør det, ikke? Og så skal det være i orden, ikke? Ja, det er rigtigt. Så der er forskel på... Men når jeg selv kører rundt med støvsugeren, så... Ja. Så vil vi godt tage de skarpe. Ja, så godt lige slå lidt af i hjørnet. Men nu apropos, at vi lige var kort inde på familien der. Du er jo også blevet far, jo. Så tillykke med det jo. Ja, tak. Du har jo fået 2 piger. Ja, det har jeg. Så det er jo noget en oplevelse, må man sige, jo. Ja, det er det. Kan du ikke lige fortælle bare sådan lige lidt om det? Jamen altså, hvad skal man fortælle? Jamen altså, hvordan var det, da du var med til fødslen? Altså, det er jo altid en oplevelse. Altså, det var det i hvert fald for mig jo, ikke? Og nu har jeg jo 2 piger, Isabella og Daniela, ikke også? Og da min kone Paloma skulle føde, der må jeg jo indrømme, det var en kæmpe oplevelse, ikke også? Og det kunne jeg da forestille mig, det også er for dig jo. Jo, altså på den måde der, det var da lidt spændende der. Også nu, når der var 2, der skulle ud der. Jeg synes sådan, den første, da hun kom til verden, det gik sådan ret hurtigt jo. Ja. Det var faktisk, vi kom med ambulancen ind på sygehus der gik kun 8 minutter, ikke? Og så var hun faktisk født jo, nummer 1 der. Det så jeg nåede jo ikke engang rigtigt at reagere på det lige pludselig. Så, og det var også sjovt, for jeg var meget optaget af min kone, ikke? Også hun lå der, og der var jo en mere, og kom hun nu ud. Og, så dengang der var gået 5-10 minutter, der, så var de nødt til at prikke mig på skulderen, om jeg ikke lige skulle over og se mit barn. Der, så, nå jo, der var kommet et barn, ikke? Jeg var helt for... Ja, man er jo sådan lidt forvirret, ikke også? Ja, det er det. Man kan ikke rigtig finde op og ned i det hele, jo. Sådan er det jo tit. Men så da hun, nummer 2, da hun vendte så på tværs, så de stod og trykkede noget på maven og sådan noget der. Det så sådan lidt voldsomt ud, synes jeg, men altså... Men det gik godt. Ja, men så fik de jo først 1 ben ud, og så må de jo op og have fat og trække ben nummer 2 ud af det. Så det synes jeg godt nok, det var da... Det var voldsomt. Ja, det synes jeg. Og men... så smutter hun jo så ud der, så numsen der stak så ud der. Så det så lidt forkert ud, synes jeg. Det lige sad sådan en numse dernede. Det er jo også lidt en omvendt fødsel, kan man sige. Jo. Så... Jamen altså, det er jo vildt med sådan en fødsel. Men der er jo også noget andet, der er vildt. Og det er jo simpelthen, når du kører på den der cykel, jo. Ja. Og jeg synes jo sådan set, at vi lige skal vise seerne, hvad Lars han egentlig kan på den der cykel endnu en gang. Fordi det er jo helt fantastisk. Prøv lige at se med her.
det er jo simpelthen fantastisk, det der, Lars. Det må man jo sige, jo, ikke også? Tak. Men hvis nu man ligesom skal i gang med det her, hvordan kommer man i gang? Kan du prøve at fortælle lidt om det? Jamen altså, det er jo ikke lige, sporten er ikke så stor endnu herhjemme, men der bliver gjort rigtig meget for det. Og jeg ved, der er i flere, hvad hedder det, ungdomsskoler, de laver det simpelthen som et fag. Jeg tror faktisk, at vi er helt oppe på 18 ungdomsskoler her i Midtjylland, her, der har købt cykler. Og, så det er i hvert fald en mulighed, at man kunne prøve at høre ungdomsskolen der, hvor man nu bor, om der er mulighed for at vælge det som et fag. Ja. Og ellers så er der inde på en hjemmeside, Bikes for All, der er der også en lille profil med mig, og der kan man skrive ind til. Så er jeg i hvert fald, så vil jeg godt være villig til at hjælpe i gang, ja. og komme med nogle gode råd sådan med cykler og hvad der skal til. Det var altså adressen Bikes for All? Ja, Bikes for All, ja. Ja, okay. Jamen, det er jo så den måde, man kan komme i gang med, hvis der er nogen af jer kære seere derude, der kunne have lyst til at tage udfordringen op og prøve at lære og gøre alle de her fantastiske smarte tricks, som Lars han laver på cyklen. Men er der, apropos tricks, er der ikke mange, der faktisk kommer og spørger dig om nogle gode tricks, når de ser dig optræde og spørger, hvordan lærer man det, og hvor lang tid tager det, og så videre? Ja, men sådan lige i... Jo, selvfølgelig, der er jo mange spørgsmål omkring, hvor lang tid det tager, og hvordan man kommer i gang, og som man sådan lige decideret med tricks og sådan uddybende der, så er det jo ikke, som en, der aldrig rigtig har prøvet før, så er det jo ikke sådan nemt. Det er ikke sådan lige de spørgsmål, de har, ikke? Også det er mere sådan med, hvad koster cyklen, og hvor man køber man dem hen, og... Men altså, når vi har holder sådan, hvad skal man sige, der er jo sådan lidt netværk omkring trialkører her i Danmark. Når vi er så få, så holder vi jo sådan godt sammen, og der er nogle fælles træninger rundt omkring forskellige steder, ikke? Også der er mange, der kommer og spørger, om lige, hvordan man lige gjorde det der, ja. Så jeg synes, at det er en god sport der, fordi at man er god til at hjælpe hinanden og bakke hinanden op. Ja, så man har ligesom et sammenhold. Ja, det synes jeg, der er en god sammenhold. Ja. Det er ikke sådan, at man holder kortene tæt på kroppen, der med, at nu skal man i hvert fald ikke lige fortælle, hvordan nej. At... Det synes jeg, der bliver snakket meget åbent om det. Så I går faktisk indbyrde og fortæller hinanden nogle gode tricks? Hvad man ja, det gør man da. Ja. Lige sådan, når vi lige er i sådan konkurrenceøjeblik der, så... Så bliver man skåret lidt ned på det. Jo, fordi at man kan sige, når der bliver lavet sådan en bane, man kører igennem, ikke, også der er jo mange måder at bygge op. Ikke? Det kan jo være, hvis man kører ud i nærheden af noget skov, og der er nogle naturlige forhindringer af sten og forskellige ting, ikke? Så kan der jo godt være mange måder at komme henover. Så hvis man nu lige har set en smart måde, ikke, også, det var lige nemt der, ikke, og så er jo ikke med at fortælle konkurrenterne det, så kan man jo så fortælle det bagefter, og så griner han, hvorfor han ikke har fundet den vej, ikke, og så er det jo lidt sjovere jo. Så lige i det øjeblik, der holder du kortene lidt ind til kroppen, ja. Det gør man. For ikke at vise dine kammerater, hvordan man gør, ja. Så de fætter på det samme jo. Men det kan jo også være, at de har fundet en smartere måde end mig, det er jo også sket jo. Nå. Så står de jo og griner af mig jo. Har du et eksempel på det for eksempel? Ja, det er der mange eksempler jo. Okay. Altså, fordi man kan jo sige, når man er ude i konkurrencesituationen, så plejer der at blive lavet 5-10 forskellige sektioner, der så bliver kørt igennem altal gange. Og der er ingen træning inden. Altså man må gå og kigge, og man må gå ind. Man må ikke have cyklen med, så man lige kan måle ud, om den nu kan være der og sådan noget. Det skal man simpelthen bare gøre på øjemål, og så finde ud af det, ikke også? Ja. Så man kan så sige, når første runde er kørt, så sin nærmeste konkurrent, ikke, der kigger man jo lige over skulderen, hvordan gør han nu lige der, hvis man nu kan få ham logget ind i sektionen inden en selv, ikke, så kan man jo godt lige lure nogle tricks af der, jo. Ja. Men det er jo sådan lidt spændt der på første runde, der man jo helst ikke, så kigger man, nu kigger han den anden vej, ikke også, der, så skynder man sig lige så op, der er han nok ikke, jo. Det tænker jeg i hvert fald sådan lidt over, jo. Ja. Sådan, det er jo ingen grund til at smide alle kortene på bordet. Jo. Nej, det gør din konkurrent jo nok heller ikke, jo. Nej, altså, det gør de ikke, jo. Du er jo nok ikke den eneste, der gør det. Så. Men det bliver jo så lidt spændende her i år, fordi jeg har jo faktisk, holdt 3 års pause her for trial her, jo. Ja. Jeg var jo lige lidt inde på med mit billard, det har jo gået meget op i, og... Men så her i år her, der har jeg så fået muligheden for at prøve et nyt cykel. Det, vi viste tidligere, der, det er et nyt mærke, der er blevet importeret her til Danmark. Ja. Så der synes jeg, det var sådan lidt spændende at få lov til at prøve at køre den. Det er jo sådan set den første cykel af den type, der er herhjemme, ikke også? Hold da op. Så du simpelthen får æren af den type cykel, som den eneste i Danmark, eller hvad? Nej, altså der er kommet flere til nu, ikke okay. også? Men til starten? Ja, jeg fik lige den første hjem der, og, og, og,
og så det er jo altid spændende med sådan noget nyt grej der at skal ud. Ja, det er jo også lidt af nære, kan man sige, at få lov at prøve noget af, som så ikke findes andre steder i Danmark på det tidspunkt. Jo. Så, ja. Og jeg synes, jeg er utrolig glad for den cykel. Den har lidt andre geometrier end min gamle cykel, og jeg synes, den passer godt. Ja. Jeg har jo kørt lidt BMX tidligere, og cykel der, den minder sådan lidt mere om BMX, og den er lidt kortere i stillet og sådan. Okay. Så der har jeg jo så snakket med min teamchef omkring der med DM her i år. Nu skulle jeg virkelig prøve at gøre alt for at se, om jeg kunne erobre den titel der, for det har jeg jo aldrig prøvet jo. Nej, så det er dit fremtidsmål, det er? Ja, lige her nu, det er at skulle se, om jeg kunne vinde DM okay. i år her. Ja. Så, men der er jo lidt ekstra udfordring nu med mine tvillinger, der er kommet til verden, så det er jo lidt spændende, hvordan man lige klarer det. Det kan være, jeg kan få lidt råd af dig. Du har jo to børn i forvejen. Ja, jeg har to piger, og så piger er jo heller ikke de allernemmeste. Kan jeg så lige trøste mig? Ja, okay. Ej, det kommer måske lidt, når de bliver teenager. Sådan nå, noget. Ej, det bliver jo ikke det første år her. Nej, der kan du godt slappe lidt af. Ja. Nej, men det er jo noget vildt jo. Du har du ikke samtidig været i blader og aviser og sådan nogle ting omkring dine shows og ja, om det har sådan mest været sådan de lokale aviser der. Jeg har der mange udklip der. Ja. Når forskellige arrangementer, så når de hyrer os til show der, så er de jo flinke til at komme med. I har jo lige været i avisen, så får vi lige et eksemplar af. Ja. Så det er jo sjovt at have der og bladre i sådan, at man har været i de forskellige lokale aviser. Du har dit eget lille arkiv hjemme måske? Ja, jeg har der gemt lidt avisklip der, så, ja, ja. Så det. Jamen det er jo fantastisk, Lars. Altså, jeg står jo stadigvæk og tænker på, når jeg ser de der klip med dig. Altså jeg ville jo slet ikke kunne gøre det der, du gør. Altså, det er simpelthen bare fantastisk, og jeg tænker bare hele tiden, ej, nu vælter han, eller nu slår han sig, eller andet, ikke også? Men det gør du jo ikke. Altså, man kan jo bare egentlig se på, at du har jo bare fuld styr på det, ikke også? Altså, De fleste gange. Ja. Oh. Ja. Men altså, jeg tror nu også sagtens, du kunne lære det. Jeg tror, det er et spørgsmål om vilje, jo. Ja, det er det. Jeg var jo alligevel også, inden jeg begyndte, jeg var jo 24 år, ikke også jo. Nu ved jeg godt, du ikke er 24, jo, men. Nej, jeg er jo kun 22. Ja, 22. Nå, ej, så er du jo, så er der er jo mange gode år tilbage i dig, ej. Nej, det passer jo så ikke helt, nej. Nej, men det er jo simpelthen bare super, super godt, Lars. Men ved du hvad, det er jo simpelthen været en fornøjelse at have dig med her i studiet, jo. Så jeg ved ikke, om du har mere, du lige vil slutte af med her, inden udsendelsen den. Den er færdig, for vi har jo ikke ret lang tid tilbage i hvert fald. Nej, det er da ikke andet. Jeg vil da håbe, at der er en masse, der er blevet inspireret til at skulle ud og køre noget cykel nu her. Ja. Så, for det kunne jo være rigtig sjovt, hvis at, det kunne blive en lidt mere populær sport. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg synes jo, det er mange gange herhjemme, ikke også, det er mig med en bold og gøre fodbold og håndbold og de der ting, ikke også? Ja. Fordi jeg synes virkelig, at cykeltrial det har givet mig mange gode oplevelser, ikke også? Og så det der med udfordringer, man kan sætte nye udfordringer hele tiden, ikke? Mm, så der er jo altid en kant, der er højere, eller. Det er jo det. Så, ja. så jeg synes i hvert fald, at det er en alletiders sport, hvis man godt lige kan lide at få sådan, at der lige en kig der. Ja. Så det er jo simpelthen et godt råd til alle seerne ude, det er, at folk de skal simpelthen begynde på den her sport. Der er jo i hvert fald masser at lære, kan man sige. Men Lars, du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du kom her i Studie Hotline. Og så vil jeg sige til alle jer kære seere, vi er jo selvfølgelig tilbage igen om en uges tid. Så indtil da, så må I jo have det rigtig, rigtig godt. Mit navn er Jørgen Bertelsen, så vi ses om en uge. Hej så længe. Plantage. Har du det med dig? Er det mon med i din bagage? Mon du husker de dyre ord og alle løfterne, som vi aldrig svor. Men vi var fanget i vores eget spil.
beruset af kærlighed i elskovens vind. Gav vores hjerter, sjæl og krop. Vi kunne slet ikke sige stop. Men jeg var født på ny, svævede på en sky, følte vingernes sus og bølgebrus. Mon du tror, efter disse år, at jeg har glemt duften af dit hår. Og nu jeg slikker mine sår. Og tiden den bare går og går. Men vi var fanget i vores eget spind, beruset af kærlighed i elskovens vind. Gav vores hjerter, sjæl og krop. Vi kunne slet ikke sige stop. Men jeg var